slet ikke, hvad jeg taler om. Men det var ikke... Hvem inviterede dig? Det gjorde Hotel Marienlyst og den komité, der sidder bag Marienlystprisen. Jo, men og som tildelte mig den. Man har ret til, og at det er rimeligt derefter at holde et festligt samvær. Og det fandt jeg så, at det kunne jo passe. Mener den sammenligning er simpelthen uegnet, for det... Jeg mener, den sammenligning er simpelthen uegnet, for det er altså ikke sådan. Men jeg forstår den, som du siger, enlige mor. Det er muligt. Min administration. Men det er da muligt, at jeg har gjort nogle fejl der. Det synes jeg i øvrigt, vi har talt nok om. Ja. Og det er fordi, jeg kan ikke erkende... jeg har sagt til de her, inden vi startede, at jeg ikke kom her for at falde på knæ for jer. Og nu er der talt bilag nok. Jeg kan ikke erkende og beklage og undskylde og folde hænder i en hel udsendelse. Det kan vi slet ikke vide publikum. Nej, men vi prøver bare at interviewe på normal journalistisk vis for at finde ud af, hvad der egentlig er sket. Jeg vil godt stille dig et spørgsmål, som jeg også synes er meget konkret. Vil det sige... Nej. Det har jeg ingen kendskab til og ingen som helst mulighed for at have kendskab til. Men du har men man kan gå over stregen. Det kan, der er altså forskellen mellem, at glasset er fuldt, og der kommer en dråbe, der får glasset til at flyde over. Den er i virkeligheden ikke ret stor, og den dråbe, den er jeg skyldig i. Den dråbe er vel blandt andet, at det bliver opdaget. Altså, hvis det ikke ligesom er kommet frem, så har der vel aldrig sket noget? Jamen, det gælder vel alle ting. Det gælder vel alle handlinger. Du føler, du måske var lidt uheldig i forhold til kollegaer? Jeg slet ikke tale om uheldig. Nej, absolut ikke. Der er ikke nogen anden kollega, der har noget som helst, og det vil jeg heller ikke tiste at sige en gang til. Jeg har lige sagt, at jeg ikke har kendskab til, hvad der foregår andre steder, og jeg har største tillid til, hvad der foregår andre steder. Hvorfor skal jeg sige det to gange? Synes du, at det er en... Det gjorde jeg også. Der er jo ikke sket fejl siden. Er der nogen faktuelle fejl i den rapport fra Rigsrevisionen? Det har jeg ikke. Jeg ønsker ikke. Hvordan har du haft det i de her sidste tre dage? Dårligt. Har det været et pres, som er en sådan karakter, at det har ført netop til din beslutning? Nej, ja, det kan jeg jo ikke. Det kan jeg jo ikke dissekere. Jeg har sagt en gang, at jeg er ikke psykolog, og jeg er ikke selv suggestiv, og jeg kan ikke beskrive dig det. Det må andre tage stilling til, spørge min kone, hvis du har lyst til det. Men det er ganske underordnet. Jeg er gået, fordi der var opstået en situation, som jeg er ansvarlig for, og som gør, at jeg måtte gå. Thank you.